Hej og velkommen til AOF. Jeg vil i dag vise dig, hvordan du kan bruge Into Words som skriveredskab. Ikonet finder du her. Marker for at komme ind. Into Words, der kan du få læst ordene op. Du kan få hjælp til de ordforslag, den kommer med, og få læst dem op også. Foroven her har du et stykke papir, illustreret stykke papir i hvert fald. Når det ser sådan her ud, så er der altså ordforslag forneden. Du kan også slå dem fra, men i dag vil vi gerne have hjælp, så derfor er hjælpen slået til. Så starter jeg med at beskrive velkommen. Så prøver jeg lige at se, kan vide om det er det her ord, så kan jeg altså dobbeltklikke på ordet. Vel. Nej, det var ikke velkommen. Så må jeg lige komme videre. Så kommer der ordforslag her. Dobbeltklikker jeg igen, men den skriver altså ikke ordet, den læser det bare op. Velkommen. Jo, det var velkommen. Det vil jeg gerne have, så trykker jeg en gang. Velkommen. Så nyt ord. Velkommen. Til. Videoen. Om. Into Words. Velkommen til videoen om Into Words. Ja, så læser den hele linjen op, og hvis jeg er tilfreds, så går jeg bare videre, eller så må man gå tilbage og rette. Det var det for nu. Tak fordi du kiggede med.